Hej. Jeg har været så heldig at blive inviteret ud til Filskov Fiskesø og lige lave en lille video om udsætningen til påskefiskeriet. Det er den 13. april, så det er så i morgen. Der er blevet udsat 200 kilo fisk i størrelsen fra 3 til 9 kilo. Så vidt jeg kunne forstå på det, så var gennemsnitsvægten lidt over 5 kilo. Så I kan godt se, at der er nogle store basser iblandt. Og der har i hvert fald været 9, hvis ikke 10 nålefisk. Og en masse, der er meget, meget tæt på. Så de der 5, 6, 7, 8 kilo, måske 9 kilo, det kan man godt forvente, der er derude. Der er blevet sat 39 fisk ud, og som sagt, så tror jeg personligt, at ja, de 9 af dem skal nok være nålefisk, i hvert fald. Udover det, så koster det koster 150 kroner for 4 timer, og deri er der en gratis hotdog, så og pølsevognen åbner kl. 10. Så der er mulighed for at købe mad og drikke og sådan noget derude. En ekstra time kommer til at koste 25 kroner, når du har købt de 4 timer. Og der vil være åben i butikken fra kl. 6 af, så der kan du købe fiskekort til arrangementet. Det starter kl. 8, men du kan købe, så du kan gå ud og finde dig en plads fra kl. 6. Der var nogle fine fisk iblandt. Det var der virkelig. Så jeg er spændt på at se, hvad der bliver landet i morgen. Samtidig, jeg kommer til at være derude et par timer eller tre eller sådan et eller andet. Og jeg render måske lidt rundt med kameraet og optager lidt og ser, hvad der sker. Og hvis der bliver noget godt, så kommer der lidt film derfra også. Men det var sådan set alt, hvad jeg havde. Det er i morgen. Den 13. april. Og det er ude ved Filskov Fiskesø. Jeg smider adressen ned i bunden. Eller ned i beskrivelsen. Udover det, så må I have knæk og bræk. Og hvis I ser en tosse rende rundt med et kamera ude ved Filskov, så er I velkommen til at komme og lige sige hej. Ja. Yeah. Hvis du er ny, så er du velkommen til at subscribe. Og I må meget gerne smide en kommentar. Hej.